Hej YouTube! Og hvad der? Vi skal lave mel. Vi skal spise mel. Og min mel. Og min svampe. Det har vi startet. Okay, så... Fine. Jeg har ikke så meget. Ulækkert. Fucking ulækkert. Så har de der. Og hun brækker mig ikke. Ikke denne gang. Så er det min tur. Jeg tager lidt mere. Jeg kan. Du kan ikke få den ned. Hvor smager det dårligt. Shit bare. Lad være med at prøve det derhjemme. Sådan der. Det var bedre. Ikke prøve det derhjemme. Ikke prøve det derhjemme. Så det var en dårlig idé, Oliver. Jamen, jeg skal afgøre det så. Se her, jeg er helt ned til den. Det er dig, mand. Gå ind med dig. Gå ind og sidde her. Det var ud. Så lige der også sne. Så breaking news. Vi sidder sådan lidt. Vi kan se noget breaking news, som kan have. Fucking lad være med at prøve det derhjemme. Den her gang, der overdriver jeg altså ikke. Jeg vil bare lige sige, jeg brækkede mig altså lidt. Kanel challenge. Vil du huske det? Ja, hvis I kan huske den. Eller hvis I ikke har set den endnu. Så gå ind og se den? Ja. Og vi skal lige... Sådan. Det var breaking news. Nu tager jeg din plads, Oliver. Nu tager jeg din plads, Oliver. Okay. Lige om på glassen. Så vil vi bare snart sætte outroen i gang. Ja. Det var okay. Skål. Det er 27.